Skulle vi ikke tage og pikke? Jo, det kan vi godt, og så tager vi i kvikli. Vi prøver at slikke os ind i vores lommer, og så er vi færdige med det bag. Så flyer jeg ind i en smule patrulje, for far siger, at det må man godt. Det er ligesom en anden hånd, og spidserne skal man jo helt svære og vender med. Så kommer skolepsykopaten og siger, jamen glemmer du da ikke? Jeg er lige mad. Der står en hjemvejen, og så er vi færdige med den dag. Så er vi blevet onsdag, hvor vi bliver vækket i halvfjertiden. Der ryger en granat gennem min hud og rammer vores chefer i siden. I alle vores lommer. Au! Hvad fanden mener du, din lille lort? Det er da panserværnsraketter. Det er da over det, jeg siger. Panserjerntabletter, okay? Så går jeg i skole. Og jeg går i børnene, og dokkerne skælder mig. Så løber vi ud for at se deres bil.
altid er sølle. Så kommer vores farmor, og så skal vi fyldes med sund mad og vitamin. Det gider vi ikke, vi vil hellere have fest, så vi giver vores farmor et glas med solid. Og så sover hun med dig, og så drikker vi vin og ikke engang noget mad. Så er det blevet lørdag, og vi sover længere til 3:30. Så spiser vi noget cornflakes med bajer. Og så er vi færdige med den dag. For så er slut og søndag, hvor vi først bliver vækket af naboen råber, at vores hund har skidt i hans poser, og vi står så bare. Okay? Okay.